Ellers vil I så smed Lars Christian Lilleholt være vor klimahelt. COP21-møde med både løftebrud over for verdens fattige lande og en svækket dansk klimaindsats i baglommen. Det er vi vrede over. Når det kommer til klima, må vi konstatere, at V'et i Venstre står for verdensfjern visionsløshed. Det er det manglende mod og den manglende handlekraft hos beslutningstagerne, som er en del af kerneproblemet omkring at sikre bedre klimaløsninger. Tak fordi I samlede os. Og så stærkt at vide, at vores venner og ligesindede rundt omkring i Danmark, de er også på gaderne. I Aarhus, Odense, Hjørring, Aalborg. Lad os give dem alle sammen en kæmpe hånd her fra København.